velkommen til Slotsvej 34A i Slotlund. En skøn etplans villa på hele 161 kvadratmeter. Kom indenfor. Entréen består af skifergulv med gulvvarme og masser af skabsplads. Her er et af husets to badeværelser og toilet. Videre ned i soveafdelingen, hvor vi har fire gode værelser, og hvor det sidste består af et masterbedroom med badeværelse og toilet. I nu er landet i husets hjerte, den store, lyse stue med udgang til terrassen. På de kolde vinteraftener er der selvfølgelig også mulighed for at tænde op. Herfra kan man komme ud i et stilrent køkken, hvor der både er plads til at lave mad og selvfølgelig spiseplads. Prikken over i'et er selvfølgelig den arkitektoniske orangeri med både vin og fine træer. Og udgang herfra også til terrassen.